Novo Nordisk handles for første gang i en periode på cirka 2 år under kurs 500. Det er på trods af, at Novo Nordisk de seneste 2 år har løftet omsætningen med mere end 100 milliarder kroner, næsten fordoblet bundlinjen og ser frem mod yderligere vækst i kommende år. Sammenligner vi Novo Nordisk med den amerikanske konkurrent Eli Lilly, handles Novo Nordisk markant billigere målt på PE. Det er der dog flere årsager til. I slutningen af 2024 skuffede Novo Nordisk i et fase 3-forsøg med CagriSema, og det er efterfølgende resulteret i et større efterspil, hvor en amerikansk investor blandt andet har sagsøgt Novo Nordisk. Der har samtidig været fokus på, at Novo Nordisk har en mere begrænset fedmepipeline end amerikanske Eli Lilly. Og blandt de seneste nyheder har amerikanske Morgan Stanley meldt ud, at de forventer, at Novo Nordisk snart vil nedjustere deres forventninger til 2025. Der er generelt en meget negativ stemning omkring Novo Nordisk, hvor der er nyheder stort set hver dag. Samtidig hjælper det ikke, at der er stor usikkerhed omkring USA og Trump i forhold til 12-trusler. Hvis du vil høre lidt mere omkring mine tanker omkring Novo Nordisk, så tjek vores YouTube-kanal, hvor jeg har lavet en længere video omkring mine tanker omkring Novo Nordisk.